Når nu jeg ikke selv kan stå hjemme i dit eget køkken og lave mad til dig, så kan du i det mindste få min menu og selv gøre det sidste. Jeg har gjort mig rigtig umage for at lave noget skønt mad til dig, som både smager af meget og som helt sikkert mætter. Så når du nu får min kasse her sammen med Chef Made, så er der rigelig mad til dig og dine gæster. Så det her, det er altså mit bud på en skøn, træretters, virkelig fransk inspireret menu med fisk, perlehøn og en lille chou croquelin. Håber I kan lide det. Håber I er blevet med det. Og lad os nu se, hvad vi finder på i næste kvartal.